Tror du, han kan kende mig efter alle de år i spjældet? Ja, du ligner dig selv. Han har savnet dig. Det er helt sikkert. Det er fandme også længe siden. Okay. Er du klar, Carlo? Velkommen til Portugal! Carlo Show! Hvad sker der? De må have flyttet ham. Hvorfor fanden er de flyttet? Det kunne de sgu da godt have sagt. De skulle da ikke bare flytte ham. Kan jeg hjælpe jer med noget? Vi skal besøge vores far. Werner Hjort, han skulle ligge her. Ja, der skulle... Ja, lige et øjeblik. Jeg hader, når de gør det der lige et øjeblik. Det er jo et stort sted. De har sikkert nok at se til. Poul Erik Hjermann, jeg er afdelingslæge. Jane Hjort. Goddag, goddag. Ja. Vil I være rar lige at gå med mig ned på mit kontor? Hvor er Poul Erik Hjermann? Vi er kommet for at besøge vores far. Ja, der skulle have været ringet. Ring om hvad? Der er noget galt, ikke også? Money, vi lige skulle gå ned på mit kontor. Hvor nu siger du, hvad der er gang i? Jeres far er død. Han døde her i formiddag. Sådan er det. Hvad? Ja, jeg er ked af det. Ja, vi er kede af det. Jeg vidste det. Jeg vidste, der var noget helt galt. Hvad fanden er det, I siger, hva'? Det kan det sgu da ikke være. Hvad fanden er det, I siger, hva'? Det er sket lige pludselig. Vi var helt... Det kom bag på os. Kom bag på jer. Prøv, hvad fanden er det, Det er selvfølgelig helt... At der ikke er blevet ringet, sådan noget, det må ikke ske. Nej, det er helt.